iskold februarnat for 360 år siden var det her sted, hvor svenskerne stormede det belejrede København. Mit navn er Martin Davidsen, og jeg er forfatter til romanserien om Tobias Rantzen, der foregår i 1600-tallets politiske uro. Og den her underbelyste, meget spændende periode i Danmarks historie er blevet til en roman, der hedder Løftet. Optakten til stormen København er via de to svenske krige i 1657-60. Frederik III. Erklærer sommeren 57 krig mod Sverige. Den svenske hær befinder sig på daværende tidspunkt i Polen, men er kort fast. Så Karl 10. Gustav beslutter hurtigt at rykke tilpælene op og rykke mod den jyske halvø. Jylland bliver besat, og Frederiks Odde, som nu hedder Fredericia, kommer under belejring og falder den 24. oktober. Men Karl 10. Gustav er ikke helt tilfreds endnu. Jylland det er ikke nok. Han venter på, at vandene fryser til, og når der er is nok, så tager han i et vågestykke og fører sin hær over til Sjælland, hvor den danske hærledelse desværre går i panik og underskriver en ydmygende fred, hvor vi blandt andet skal overgive Skåne, Halland og Blekinge. Men Carl Gustav 10. er ikke tilfreds med sin fordelagtige fred. Han vil have mere, og Danmark skal være en svensk provins. I løbet af august, der samler han sin hær i Kiel, og den 7. august bliver den landsat i Korsør med retning af København. Det tager kun svenskerne ganske få dage om at sige over Sjælland. Allerede den 10. august ligger de første fortropper sig omkring København, og den 11. august stiller Carl Gustav sig op på Valby Bakke omgivet af sin hær. Det syn, der møder ham, er han ikke særlig glad for. Det han ser, det er en by, der ruster sig til kamp. Ind igennem byens porte kommer der soldater og bønder fra yderområderne. Alle forstederne er sat i brand, så det ikke kan yde svenskernes skjul. Der er ikke nogen forhandlere på vej til at forhandle en ny fred. København har valgt at gå i krig. På et stormøde på Københavns slot beslutter byen sammen med kongen i spidsen at gøre svenskerne modstand og kæmpe til døden. Kongen vil dø i sin rede, og der er meget, der skal gøres. Byen er i en dårlig forsvarsstand. Voldene skal graves færdig. Kanonerne skal på voldene. Alle de her forskellige enheder af civile mennesker, der skal trænes som soldater på tværs af fag og stand, skal organiseres i korps, så de kan gøre modstand. Samtidig med skal vi have organiseret et stort brandkorps, så vi forventer, at byen bliver beskudt. Og alt det her, det ved Hans Schack en masse om. Vores nye generalløjtnant, vi har ansat i januar, han træner og får hurtigt sat skub i arbejdet, og under viljen til at gøre modstand, der går arbejdet hurtigt frem. Forestil jer nu, at belejringen har varet et halvt år. Alt vand omkring København er frosset til is. Vi er løbet tør for branden, så vi må klare os det bedste, vi kan. Samtidig med, så er Carl Gustav blevet utålmodig. Han vil have København nu. Så mellem den 10. efter februar, så gør han sin hær klar til at storme byen. Fald an! Fald an! Langs hele volden skød signalraketterne straks i vejret. Som et perfekt koordineret festfyrværkeri bestilt til et kongeligt taffel. Rantz rejste sig op i fuld højde, færdig med at gemme sig. Skygger bevægede sig hen over isen. Rul kanonerne frem, råbte han og noterede sig de to brændende tønder på bakketoppen. Eksploderende raketter oplyste himlen. I samme øjeblik åbnede Vesterports svære kanoner ind og fjernede enhver formodning om, at byen var taget på sengen. Hele volden lå hurtigt indhyllet i tyk krudtrøg. Svenskerne må have et flot skue derfra, tænkte Rantz og indsnusede den ætsende duft af afbrændt krudt. Soldaterne var tydelige at se i skæret for månelys og raketternes farverige eksplosioner. Sorte kolonner nærmede sig langsomt. Tæt pakkede menneskeklumper, som tilsammen formede kroppen på en kæmpe. Carl Gustav har en plan. Han vil angribe København, hvor han tror, vi er svagest. Ind mod Slotsholmen og Løngangen. Københavns bløde bu. Men vi har brugt tiden godt. Imellem månederne, hvor vi er blevet belejret, der er der stillet nye batterier op. Angrebet går i stå. I stedet for trækker svenskerne sig tilbage og regrupperer, og angriber nu den halve bastion med vandkunsten. Og lige pludselig står min hovedperson Tobias Rantz sammen med Claus Ahlefeldt midt i kampens hede. Pludselig stod kongen på volden, midt i alting. Sammen med Hans Schack og en mindre reserve, som hurtigt blev sat ind i kampen. De kommer denne vej! Rantz hiv fat i Asbjørn, skreg ham ind i øret.
Kolonner med stormstiger nærmede sig volden. Bag brystværnet hobede døde og sårede sig op. To håndgranater eksploderede blandt en gruppe nytilkomne soldater og kastede dem omkuld. En af dem rejste sig ikke op igen. Alt var kaos. Larmen overdøde kommandoerne. Krudtrøgen slørede alt. Vandkunstens halve bastion blev pludselig orkanens øje. Svenskerne vælter frem. Revelin, vi har gravet foran bastionen, bliver taget, og de danske soldater vælter tilbage op i selve bastionen. Men svenskerne bliver stadig ved med at komme. De myldrer frem, og pludselig dukker de første soldater op over voldkronen. Et dansk modangreb slår dem tilbage. De går tilbage og rekuperer igen, men efter et par forsøg, så er angrebet stoppet. København har holdt stormen. Efter stormen var belejringen godt et år, inden krigen slutter. Og det er en krig, der er plaget af svensk militær tilbagegang. Den jyske halvø bliver befriet af vores allierede, og i efteråret 1659 bliver Fyn befriet af en samlet dansk-hollandsk styrke, hvilket gør, at krigen endelig den 13. februar 1660 slutter, da freden blev underskrevet. Efterkrigstidens politiske og økonomiske uro blev mindst lige så spændende som under krigene. På et stændermøde får kongen rottet sig sammen med borgerskabet og gejstligheden og får fjernet valgkongedømmet, det vil sige enevældet er på vej. Og den spændende periode og de ting, der sker de ugerne efter krigen, dem kan I læse om i min roman Kongens Brev. Tak for i dag.